Velkommen til en new segment! Nej, igen, hvad mener du? Nå, har vi ikke lavet det endnu? Nej. Ah, okay. Det er den første. I det her program, der vil vi vise en fail for nogle af vores fiskere. Sig mig, jeg skal sige det sammen med mig. I dag skal vi lave en fail for YouTube. Jeg siger det. Vi skal lave nogle fail for måske vores egen video og andres video. Og første fail, det er... Og måske lidt jokes. Første fail er... Danmark Hvis man lægger det her ud, så går man krig med Danmark. Hvis man lægger det der ud, så er man... Så vil jeg sige, man... Dronning Margrethe, prins Henrik. Det andet klip i og mens jeg fortæller jer, vidste du, at spørg Kasper, han godt kunne lide Armin. Han kan sgu godt lide at knippe ham. Sådan. Det får I så at se nu. Og han godt lide at blive slag, og han kan godt lide at blive slag. Jeg får lige at se det nu. Jeg skal lige gå på storskærm. Se, der. Ikke helt endnu. Nej, ikke nu. Jeg har GoPro lige nu, og vi går over overrasker Kasper lige om lidt. Jeg er virkelig spændt på, hvordan det kommer til at reagere. Ja, det er så de pranker. De pranker. De pranker bare Kasper. Lad os se, hvordan han bare vil knippe. Men det var sgu det. Nej. Jeg lige skulle frem til det næste sjove højdepunkt. Han slår jo også, der skulle. Og så videre til næste video. Det er bare lige... Ja, den er klippet. Ja, det er bare lige... Ja, I følger sikkert med på vores kanal. Det er ret pinligt. Nå, du kan sige det. Det er ret pinligt, det her. En nanna, hun laver et kæmpe fail. Det vil vi vise nu. Gå over til Mads. Gør det til Sørskar. Ja. Nu kan få jer se nanna styrt. Åh, I får lige at se det igen. Med lyd på. Hover! Ja, nu får I lige at se noget. I kan jo godt se, hvad vi så kommer med næste. Ej. Skøn over en YouTube, lad os gennemtræde dem her om ven. Nå jo, og det her, det var Lex Gaming, der lavede en fejl. Ja, Mads, sæt nu GoPro tilbage, inden vi viser de andre videoer næste gang. Ja, sådan der. Du finder det lige. Nej, det er lidt tilbage, lidt mere til. Nej, lidt mere frem. Jeg føler bare lige for at gøre en god gerning i dag og hjælpe nogle børn med cancer. Så måden det her kommer til at virke på, det er altså hver speciel kort, jeg får de packs, der kommer. Der. Det her, det får jeg se. På mine fingre, og når jeg får det i øjet, så gør det rimelig ondt. Og det var faktisk lige, hvad der skete. Bare sådan her. Her. Link til beskrivelsen til den der video. Det er klart, vi garanterer. Men så kommer vi tilbage til studiet. Og lige lader mig også fortælle noget om Grækenlandet og sådan noget bagefter. Ja, men det er ikke lige nu. Okay. Pause, var det ikke lige? Okay, det var lige. Lobo, prøv at skrue frem til der, hvor det der sker. Jamen, det sker lige om lidt. Jamen, prøv at hvordan kan man vinde en valgkamp på den her video? Det får I lige at se. Hvor Lars Lykke, han ja. Driller lidt. Jeg mener ikke, vi har lavet noget, vi ikke holder. Vi skal ikke den er den her venstre lagt skulle vi ikke til Legoland? Jeg mener ikke, vi har lavet noget, vi ikke holder. Kollektiv trafik skal være bedre og billigere. Jeg mener ikke. Skulle vi ikke til stranden? Ikke har lovet noget, vi ikke holder. Helle Thorning-Schmidt, er det slut med, at folk som Fransen her, han skal ligge på gangen, hvis vi bliver statsminister? Ja, det er det. Jeg mener ikke. Var det ikke noget med, at du skulle blive statsminister? Ikke har lovet noget, vi ikke holder. Det kan den video, den kan mig Emil ikke forstå, at man bruger til at... Og Mads, vil du så ikke lige stoppe nu? Jeg er helt alene, så hun bliver fri. Okay. Synes jeg skal synge en sang om det her? Okay. Grækenland, I er ikke milliardærer. Jeg sætter en sang på. I kan ikke købe mere. Grækenland, I har kraftet med ikke. Men så lige lidt ned. Grækenland, I er ikke milliardærer. I kan ædre mig, men ikke købe mere. Ja. I er ikke millionærer. I kan ikke købe mere. Nu er I gået bankerot i jeres land. Hvad fuck er der sket? Nej, nu er det I baby man. Ja. Yeah.
I kan ikke bare blive ved med at købe i ikke småbørn, jeg kan det, jeg kan det, jeg kan det. Husk at de liker den her video. Og jeg vil lige fortælle noget om krisen. Grækenland er på godt bankerot, så like, subscribe, ses! Farvel, farvel.